Mulighed til Lyseng. Rigtig god takling der fra Kvist. Kommer godt ned. Om nu lidt, gutter. Stærk, Pingo! Helt ud! Kom! Ja, Ronny, mand! Nej, det er godt noget, det der til! Ja! For helvede, kom nu lidt, gutter! Vi kan tage noget. Nej! Kom så, Ronny. Kom så, dreng. Hvis jeg skubber, så er det bare løb. Hvis jeg flyder. Kom så, dreng. Rigtigt. Så, mand. Hvor er tiden? Er det en del af kvinden herinde, eller hvad? Kom nu, Kyle. Kom nu! Kom op nu, Ronny, gutter. Kør nu lige det sidste. Nej.